Hej, jeg er Trine fra Sjælens Tone, og jeg fik lige lyst til at fortælle dig lidt om fjernhealing i dag. Fordi måske har du det ligesom jeg havde det for nogle år siden, at okay, det er måske lige langt nok ude det her med, at man kan blive healet på lang afstand. Men jeg kan fortælle dig, at det er faktisk meget effektivt, og efterhånden har jeg hjulpet en hel del klienter lige præcis med fjernhealing. Det kræver selvfølgelig, at du er modtagelig for de energier, som jeg sender til dig. Men hvis du er det, hvis du åbner dig op og slapper helt af, så har jeg da hjulpet en del efterhånden med at slippe deres stress og finde ind til deres indre ro igen, eller nogen har også haft noget angst og smerter. Og jeg har også haft nogle børn. Jeg havde blandt andet en skoledreng, som slet ikke brød sig om at gå i skole. Men efter en enkelt fjernhealing, så gik han glad i skole, og han kom ikke mindst rigtig glad hjem igen. Så det er faktisk effektivt, selvom at du befinder dig mange kilometer væk fra mig. Så skynd dig ind og kig på min hjemmeside, Sjælens Tone, eller på min Facebook-side. Der kan du læse mere om mine fjernhealinger og hvad jeg ellers laver. Og lige nu har jeg lyst til at give dig lige en ekstra bonus med oven i købet, hvis du bestiller en fjernhealing hos mig. Så frem til den 1. september, der vil jeg give dig en englekortlæsning på det, som jeg får frem under healingen af dig. Og det har en værdi af 250 kroner. Så skynd dig og kig på min side og kontakt mig på mail eller chat eller ring til mig. Ha' en rigtig dejlig dag. Hej.